Giffen Ben Nielsen? Ja, hvad er der sket? Jeg kan fortælle dem, at han har været involveret i en trafikulykke. Hvad skete der? Han var ude at løbe, og så blev han ramt af en bil. Ambulancen kom så hurtigt, at det en mand. Han klarede den desværre til hospitalet. Er du sikker på, at det var min mand? Ja, Ben Nielsen. Han havde noget ID. Det gør mig meget ondt. Jeg er ked af det på deres vegne. Han er fucking mærkelig, mand. Så ville han have mit stash, og så sagde han, at han skulle betale, og så fortalte han, hey, dig der, hvad er det problem, mand? Jeg kan ikke bare lade mig være i fred. Stop dog bag. Vi har noget, der kan gøre det på din dag. Hvad mener I? Prøv det her. Første gang gratis. Hvad er det? Det finder du nok ud af. Der var sådan blod over det hele, men hey, det skulle da dig fra en anden dag. Kunne du lide det med de her organer? Ja, vi havde ret, havde vi ikke? Jo, det havde jeg sgu. Har I noget mere? Ja, det har vi, men den her gang kommer det altså til at koste. Altså, jeg har ikke nogen penge, så... Så må du jo bare gøre noget andet for os. Jo, okay. Hvad så? Jeg kan godt bede mig. Har du penge eller hvad? Selvfølgelig har jeg det. Fedt. Der er bare lige en sidste ting, du skal hjælpe os med. Og vise din loyalitet til banden. Hvad der? Det er bare lige nogle gamle regnskaber, du skal hjælpe os med. Stop! Træk posen af hovedet på hende. Det bliver du kraftedeme nødt til, ellers skyder vi bare dig! Og din mor! Tak for hjælpen.